Hej, velkommen til den her tur. I dag så er vi taget i Monkey World, hvor vi virkelig kan få en oplevelse med dyrene. Kom. Hvem mig? Tusind tak, det er bare min livret, de der. Ja, hvad? Subscribe! Så var det den... Det smager sgu meget godt, det her sted. Det er godt. Hvem er de? Nej. Det var godt. Det er det. Jeg spiser sådan lige min mad, mand, så lad mig dog være. Hvem skal have? Au! For fanden da, hvem koster mig mad? Den store. Min numse. Knækker dine små fingre, når de kommer tæt nok på, så bider jeg dem af. Jeg er ikke en baby, jeg er rent faktisk voksen. Du kan have slanger i forskellige mønster. Ja. Kom, Cornelius. Jeg overvejer at have slanger i. Nej, øjler, som de går ind. Det er også godt at have. Jeg kan blive ved. Det er så godt. Hvor dejligt, mand. Lige på det. Hvor har man skæggekage? Nej, hånden ned i maden og tager op. Den her, den er godt nok fin. Det er godt. Det er selv vandgård. Det smager godt. Det er ikke sikkert, det er lidt det hele. Det kan jeg love dig for. Det er fint, du prøvede. Her var du god i det. Så, og nu skal I faktisk også huske, hvis I har lyst, så kan I like og subscribe til Aikis Natur. Det vil være fedt, ja. Nu skal vi prøve en lille ulovlig. Det er dejligt at se på den film. Hvad sker der nu? Nå. Hvad er det her? Her kan jeg lige lægge en fin lort, hvis jeg vil. Nej, det skal vi bare give en. Nej, hey, kom tilbage. Hvad? Det smager sgu meget godt, det der. Hvor er du sej, Cornelius? Jeg skal lige have sådan der. Nå. Er det sjovt, Cornelius? Ja. Lige foran på Jacob. Så er faktisk også noget andet, at vi viser herovre. At det er muligt, der skal have så noget mad. Det er jo det, de spiser. Lad mig være, kan jeg vil så også lidt op på mors ryg. Hey, nej. Nej, hvor er den sød. Ej, dem Stine. Ej, hvor er du sød. Måske ikke helt så meget snak, den har kun været her i en uge. Nå, det er kun en uge gammel. Det tror jeg. Der er meget kål her. Hej menneske. Og så... Ja, det er jo at spise frisk. Ja. Der er bare meget godt med det her. Det smager sgu meget godt der. Ja, kaste. Flyvende mad er altid bedst. Tak fordi I så med på min video her i Monkey World. Det her sted det ligger i Hillerød. Jeg håber virkelig, at I vil tage herned. Og så håber jeg virkelig, at vi sætter pris på den her video. Det er et fedt sted. Hej hej!